lad os betragte endnu et problem for grafernes verden. Det handler om Hamiltons stier. Vi har sådan set det for et par gange siden. Hvad var det nu, en Hamiltons stier det var? Jo, en Hamiltons stier. Fra S til T i en orienteret graf. G, jamen hvad er det? Det er en sti fra S til T, der besøger hver knude præcis en gang. Og det er det her krav om, at hver knude skal besøges præcis en gang, der gør det her problem formodentlig besværligt. Til Hamiltons sti begrebet, der svarer det oplagte spørgsmål, givet en graf, har den sådan Hamiltons sti fra S til T? Det svarer til sproget Hampath, som er givet ved sproget af alle de beskrivelser GST, hvor det gælder, at G er en orienteret graf. Med en Hamiltons sti fra S til T. Og ikke overraskende for, hvad dagens emne er, så har vi, at Hampath er NP fuldstændigt. Hvordan viser man det? Jo, det følger den sædvanlige taktik. Vi skal vise, at Hampath ligger i NP. Og så skal vi finde os et velkendt NP-fuldstændigt problem, og vise, at det kan polynomielt reduceres af Hampath, og der tror jeg nok, at jeg tager 60 sats, og polynomielt reducerer til Hampath. Og det her, det har vi allerede. Og det her, der vil være meget, meget fræk at sige, det vil jeg ikke gennemgå her. Se det i bogen. Det jeg ikke vil gøre i stedet for, det er at betragte en anden variant af Hampath-problemet og vise, hvordan jeg kan reducere videre fra Hampath til den nye variant. For det er nemlig også interessant. Det giver også en idé om, at man behøver ikke altid at starte i træsæt. Den variant af Hampath-problemet, jeg vil kigge på, det er O-Hampath. Fordi man kan jo også tale om Hamilton-stier i ikke-orienterede grafer. U-Hampath, det er problemet givet G, en S og en T, hvor G nu er en ikke-orienteret graf. Der er altså ingen orientering på kanterne. Det er en ikke-orienteret graf. Jamen, er der så en Hamilton-sti fra S til T? Og det gælder faktisk også, som jeg har antydet, at U-Hampath er NP fuldstændigt. Og bevise for det, ja, igen, velkendte strategi. Jeg skal vise, at U-Hampath, det ligger i NP. Og så skal jeg også vise, at der findes et velkendt gammelt problem, som kan polynomielt reducere til U-Hampath, og her vælger jeg nemlig Hampath. Her går jeg af Hampath, for at vise, at U-Hampath er en B-fuldstændig. Jeg laver altså en reduktion fra Hampath til U-Hampath, og det skal jeg så vise. Men først lige det der. Og for at vise, at U-Hampath ligger i NP, så kommer her en non-deterministisk polynomiel afgører, den siger, på input G, S, T. Hvad gør jeg så? Jamen, så vælger jeg non-deterministisk. En følge af N. Forskellige
knuder. Hvor end det er antallet af knuder i grafen. U1 op til UN. Og hvis så U1 den er S og UN den er T, og der for alle I, hvor I ligger mellem 1 og N, så skal det gælde, at der er en kant mellem UI og UI plus 1. Jamen, så accepter. Ellers afvis. Og det er den sædvanlige get og check algoritme, som er nem at lave med non-determinisme. Den tidskompleksitet er heller ikke forrygende, hvis nu at størrelsesorden af vores input, M, det er størrelsen af beskrivelsen GSD. Jamen, hvor lang tid tager det så at vælge inden forskellige knuder? Det tager højst store U og M-skridt. Og hvor lang tid tager det at gå følgen igennem? Jamen, det tager vel også store UM-skridt. Hver eneste gang, jeg kommer til en mulig kant, så skal jeg tjekke, om den faktisk er en kant, så det giver lige et opslag. Det kan jeg gøre på store UM-skridt i alt. Så alt det her, så giver det store UM-skridt. Og det er da helt klart polynomielt. Så det her er en polynomiel non-deterministisk afgører for U-hampath. Så det er ikke så svært at vise, at U-hampath ligger i NP. Det har vi klaret nu. Men hvad så med den her? At reducere hampath til U-hampath, det er en lille smule mere snedigt, men ikke ret meget. Det vi gør, det er, at vi viser, hvordan vi ud fra en G og en S og en T, hvor G er orienteret. Den orienterede graf. Så bygger vi en ny graf, G-mærke og en ny S-mærke og en ny T-mærke, hvor G-mærke den er ikke orienteret. Og så skal vi overbevise os om, at det gælder, at G har en Hamilton-sti fra S til T. Hvis og kun hvis G-mærke har en Hamilton-sti fra S-mærke til T-mærke. Så hvis bare jeg kan vise, hvordan jeg bygger sådan en G-mærke, så er alt godt. Jeg skal selvfølgelig også vise, at et G-mærke kan bygges i polynomiel tid. Først er vi jo reelt sikre på, at alt er helt godt, så ved vi, at det her er en polynomiel reduktion, fordi så er den både trofast og polynomiel beregnbar. Men lad os lige se, hvordan den her G-mærke ser ud. Ideen er faktisk meget enkel. Hvis vi ser på den oprindelige G, og hvad det er for en G-mærke, vi vil bygge, så er det sådan, at for hver eneste knude her, U, hvor at U den ikke er S og ikke er T, jamen det vi så gør herover i G-mærke, det er, at vi erstatter U med tre knuder. Og der skal være en kant mellem dem. Sådan der. Og de tre knuder, de hedder U ind og U out og U mid. Og for S og T's vedkommende, der gør vi noget andet. S
den kommer til at svare til en knude, der hedder S out. Og T, den kommer til at svare til en knude, der hedder T in. Og så er ideen, hvordan vi koder kanterne. Fordi det her, det var vores oprindelige orienterede graf, og der kunne vi have sådan en orienteret kant fra U til V. Og sådan som det kommer til at se ud over i G-mærke, som er en ikke-orienteret graf, så skal vi her have også en kant. Men det skal være en kant, der går fra U out til V ind. På den måde så får vi sagt noget om, hvilken retning man skal besøge knuderne i. Jeg kan komme fra U til V ved at gå fra U out til V ind, når jeg laver mig en Hamilton-tur, hvis jeg kan lave mig sådan en Hamilton-tur, en Hamilton-sti. Og derfor skal der bare være sådan en ikke-orienteret kant, for det er det eneste, jeg har over ikke mærke, det er ikke-orienteret kanter. Og jeg påstår, at det rent faktisk gælder, at min oprindelige graf G, den har en, har en Hamilton-sti fra S til T. Hvis og kun hvis G-mærke har en Hamilton-sti. Fra S til T. Og det her, det viser selvfølgelig ved at vise begge retninger. Og den ene retning, den er meget enkel. Fordi hvis nu G, den rent faktisk har sådan en Hamilton-sti fra S til T, som starter med S, og så kommer U1, og så besøger vi U2, og så det sidste har vi besøgt UK, og så besøger vi T. Jamen, så er det jo klart, så har vi også i G-mærke en Hamilton-sti. Den hedder bare S out. Og så besøger vi U1 ind, og så besøger vi U1 mid, så besøger vi U1 out, og så besøger vi U2 ind, og så videre. Ned til vi sidst besøger UK out, og så besøger vi T ind. Så det er ikke så svært at komme fra en Hamilton-sti i den orienterede graf til en Hamilton-sti i den ikke orienterede graf. Vi skal gå igennem lidt ekstra knuder, men det er også det. Den modsatte retning, ja. Antag, at G-mærke har en Hamilton-sti fra S-out til T. Ind. Jamen, hvordan kan sådan en Hamilton-sti begynde? Den sti, jamen den må begynde med, at jeg fra S out følger en kant hen til en eller anden U1 ind, fordi out er kun forbundet med ind. Så sådan må det starte, men fordi indknuder kun er forbundet med midknuder med samme mærke. Og fordi midknuder kun er forbundet med outknuder. Jamen, så må fortællelsen se sådan her ud. Ja. Først var der S-out, og der var jo ikke nogen S-mid eller S-in. Der var kun S-out. Det var S-in, U1-in, og så fordi in kun forbundet med mid, så U1-mid.
og så kommer en U1 out. Og igen, fordi out kun er forbundet med indknudet, så må der komme en kant til U2. Ind. Og så videre frem. Og så ser vi jo, at det her, det svarer jo til en Hamiltonstig i den orienterede graf. Nemlig S, U, 1, U2 og så videre UK. Og vi slutter henne i T. Ind, og den eneste måde, vi kunne komme hen til T ind på, det var, at der var en eller anden UK out. Fordi det eneste, der kan føres hen til en ind, det er en out. Så det må slutte med T. Så det her svarer faktisk til en Hamilton-stig i vores oprindelige graf G. Det eneste, vi mangler her til sidst, det er nu at tjekke, for nu har vi set, at vores reduktion er trofast, det er at se, hvor lang tid det tager. At bygge. Gemærke. Jo, lad os lige prøve at kigge på, hvordan det var, at gemærke så ud. Her havde vi konstruktionen af gemærke. Og det er ikke så svært at se, at det, jeg skal gøre, når jeg bygger gemærke, det er, at jeg får hver eneste knude. Så laver jeg det der. Så jeg løber min mængde af knuder igen. Og laver det her, medmindre der taler om S. Eller der taler om T. Så det her, det kan jeg gøre i lineær tid i antallet af knuder. Dernæst, så skal jeg få hver eneste kant. Så skal jeg konstruere en ny kant, og det kan jeg gøre i lineær tid i antallet af kanter. Så hvis vi lader. M være størrelsen af vores graf, jamen så tager det stor O og N skridt at bygge knuderne. Og det tager også stor O og N skridt at bygge kanterne. Så det kan i hvert fald gøres alt i alt i stor O og N skridt. Og det er helt klart, det er polynomielt. Så vores reduktion fra hampath til uhampath, den kan vi lave i polynomiel tid. Og det afslutter beviset for, at uhampath er NP-fuldstændigt.